den der, om du sætter dig her og blikker frem mod publikken. Kan du gøre det? Nej. Og så lige og så se sådan ud. Smil og se sådan. Ah, flot. Kairi, har du nogen loops? Har du loops? Okay, og du kan få lidt af mig her også. Ja, præcis. Og mine de är svarta som natten. Fast inte den här natten. Men jag fick det sen. Va? Nej, du kan vara helt lugn. Bare ganska rolig. Och så helt stille. Ja, precis. Men du måste sidde helt stille med hovedet også. Okay? Kairi, jeg har taget med et æble her, skal du se. Så jeg tænkte, jeg skulle stille på dit hoved. Så bare sidde helt stille. Ja, lidt, men han overlevede, ved du. Bare sidde helt stille. Så der. Jeg har taget med et sværd også. Så nu tænkte jeg skulle hugge, hakke og partere og kløve det her æble. 1000 blodige stykker. Og for at gøre det hele endnu mere interessant, så har jeg taget med en gammel blæ også. Ja. Så jeg tænkte, at jeg skulle binde for øjnene. Publikum, er I klar? Ja! Jeg gør det lidt ekstra spændende, drenge. Okay, publikum, er I klar? Ja! Nu! Så I, hvor hurtigt jeg var. I så ikke, hvor hurtigt jeg var? Nej. Men hurtigere end I har noget at se det, har jeg ikke bare skrællet det her æble. Jeg har delt det i 4 stykker. Og bedst af alt tager de overlevende. Tak for hjælp. Det er